Vi skal hurtigt videre. Vi skal til Jonathan Spang igen. Det er med Jonathan Spangs taler som med klamydia. Vi må alle forsøge at komme igennem det på bedste vis. Det sviger lidt, når man tisser. Eller gør det. Jonathan Spang, vi nævner. Tak. Manu, Shireen. Kan det blive næsten mere kedeligt? Vi starter med Morten Messerschmidt, og nu skal man så sige noget sjovt om dig. Jamen det er jo vanvittigt, det er som at komme på en restaurant. Du får forretten, det er en stor, dejlig, saftig bøf. Siger man, jeg glæder mig til hovedretten, og så får man en politisk korrekt, tør, smuk, veltalende, velklædt klidkiks. Der er jo ikke en finger at sætte på dig. Du betaler sikkert også for dit eget tøj. Eller Charon, eller hvad det hedder. Det er i hvert fald noget, Morten får forbudt ind noget om. Men din claim to fame, det er jo homovielserne, og det er også rigtig fint. Det er jo også en lidt snedig måde at komme til at fremstå rigtig godt i en masse debatter. Fordi man ved med homovielse, at man ender kun i debatter med helt tossede vestjyske præster, som brøvler løs om Gud og skabt som mand og kvinde. Og den må du også passe på at tage, den debat. Kravle op på den radikale høje hest og snakke tilbage om, hvordan vi alle er mennesker. Bla, bla, bla. Det du kunne have gjort, nu siger jeg bare, hvad jeg sad og råbte af fjernsynet derhjemme. Der er nemlig også et sagligt argument for homovilserne, som du på en eller anden måde totalt missede. Det er sådan, at ægteskabet, vielsesritualet, det er de to. Der er den del, der handler om velsignelsen, som handler om vorherre, og så er der den del, der er rent juridisk, som handler om passende på pengene og særeje og alt det der. Og delen, som er velsignelsen, den frigav de allerede i 97. Så siden 97 har man kunnet gå ind i kirken, og som homoseksuel blive velsignet af Gud. Så det andet var egentlig bare ren jura. Så hver gang de vrøvlede om skabt som mand og kvinde og sådan noget, så man siger, det løb er kørt for mere end 10 år siden, og nu er du nødt til at indrømme, at du bare ikke kan lide bøsser. Men det gjorde du ikke, Manu. Du ville hellere tage den der, vi er alle sammen skønne individer. Og jeg havde en spand ved siden af fjernsynet i den periode. Ja, det var måske ikke så sjov joke, men som Christian Jensen ville sige, jeg kunne have lavet en sjov joke. Og det var sjovt, da du blev kirkeminister, ikke? Fordi alle sagde, nej, en muslim som kirkeminister. Og du er ikke muslim. Du er hindu. Jeg vidste ikke, det var noget, man var længere. Jeg troede, det var noget, man gik til. Ligesom yoga. I virkeligheden er du jo tættere på Ulf Pilgaard end på Naser Khader. Mange har forvekslet dig med Naser Khader. Og jeg tror, det bunder i, at Manu har overtaget det toilet, hvor Naser plejede at knippe på bogmessen. Jeg har set, Helle Schelle griner ikke. Rolig. Det handler bare om bogmessen. Eller som Manu kalder den, sexmessen med bøger. Og der bliver jo sprøjtet bøger ud, Manu. Børnebøger i massevis. Det er også lidt at pisse på dem, der kun skriver børnebøger professionelt, ikke? Dem, der forsøger at bilde os andre ind, at det at skabe Lotte og Totte går i bad, er et rigtigt arbejde. Men Manu er god som ligestillingsminister. God til at tage sig af kvinderne. Mest en af gangen. Men på den anden side, det er jo også sådan, Jørgen Leth laver nødhjælp.
Den eneste sag, der rigtig har været på dig, Manu, det er jo det der med, at du fik betalt din kone for at indrette dit kontor. Og det var jo, det er jo småtingsafdelingen, eller det som Uffe Elbæk ville sige, rigelig grund til at gå af. Men hvem fanden skulle ellers skaffe de Marokko-puder? Jamen, men hvis I vidste, hvor mange journalister Manu var nødt til at knalde for at få lagt låg på den sag. Det er stort, at du stiller op, Manu. Fortsæt det gode arbejde. Tusind tak. Jonathan Spang!